se der på, så er jeg sikker på, at storken den kommer helt tæt på. Sådan der, Katrine. Kan du se, hvad det er? Jeg er en frø. Ja, du er en frø. Det er fordi storke, de elsker jo frøer. Og så tænker jeg, at du kan klæde ud som frø og hoppe rundt. Nej, han har. Sarah, han har. Helt tæt på, og så kan vi røre den. Sarah, han har. Det er en god idé. Det er en fed en. Men altså, storken kan den spiser det. Hvis jeg er en frø. Det tror jeg ikke. Ej, det gør den ikke. Okay, så er jeg klar. Okay, så hop op. Og kvæk så højt du kan. Ja, okay. Kom. Kvæk. Det er godt. Og rullefald. Ja, det er godt. Super. Det er super godt. Og så prøv at dreje rundt og rundt. Så bliver det godt. Ja, det er lækkert. Hylder. Og stop inden du kaster op. Lad være med det, Martin. Slet ikke virker. Den kigger ikke engang, står det. Så lige med numsen til. Jeg forstår ikke, det er vildt hurtigt. Ja, mega god frø, mand. Fordi måske er du faktisk for hurtigt. For Jeg tror, hurtigt. for hurtigt. Jeg har lige været den bedste idé. For hurtigt. Jeg synes, jeg var sej hurtigt. Katrine? Ja. Prøv at se her. Det var derfor, vi fik en rollator og rakke bunderne. Fordi, prøv at se, så kan vi gamle frø. Au. Og gamle frøer, de går jo rigtig, rigtig langsomt. Og simpelthen så er de vildt nemme for storken at fange. Så hvis nu du går rigtig langsomt rundt og starter sådan en gammel frø, så er det vildt nemme at fange, og så kommer storken helt tæt på, og så kan vi røre den. Det er en mega god idé, Christian. Sådan. Sådan der. Okay.